Okay, så det er hvordan du sætter en ny rulle på. Jeg har det her genbrugsmed fra Bamboo, der gør, at det kommer simpelthen uden selve spolen, som jeg har her fra en af de andre af. Og det gør simpelthen, at vi kan både spare penge, og det er selvfølgelig lidt mere klimavenligt, at vi ikke hele tiden skal nye spoler. Men jeg har set, at før at folk ikke rigtig har fundet ud af, hvordan man helt oprigtigt gør det, så det ender med, at simpelthen at spolerne de går op, og det bliver jammet og det hele. Så nu vil jeg lige vise, hvordan man egentlig rigtig gør det. Du tager den tomme spole, vi har her. Den skiller du ad fra en anden, det er bare med at dreje på dem. Lægger dem her. Så tager du det nye filament, som jeg har her. Og så prikker du det i hul, hvis jeg kan. Der er lige en kniv her. Lige kan hjælpe os lidt en gang. I får det her åbnet op. Den ud. Og så det vigtigste nok af det hele er, det er, at der kommer et klistermærke med. Det her det er en RFID-tag, som vi bagefter, måske ikke den rigtige her, klister på her i stedet for det her. Det fortæller nemlig i printeren, så den automatisk ved, at det her det er noget blåt PLA-filament fra Bamboo. Så den skal vi gemme her. Så har vi den her. Så har vi også en guide, der følger med. Altid god at kigge i. Yes. Så når du har din rulle her, så kan du se på en af siderne her, der vil der være sådan en kant, lige her, et lille notch, et indslag. Det skal du simpelthen line op med det, du ser på rullen, der er her. Vi har det her notch lige her i siden. Så tager simpelthen den på her, liner hullet op med notchen, og så er det lige med at sætte nogen ind, sådan der. Så er bare den anden her, sætter du den på, og så drejer du den fast. Og så jeg lige kan få den her, sådan der, nu er den simpelthen fast. Så har vi de her plastikstrips her, dem skal vi tage af. Det er dem, der holder filamentet sammen, dem kan vi bare tage af her. Så lige kan få fat i lige her. Og så simpelthen trækker du den bare ud. Trækker den her ud. Og en til her. Trækker ud. Og den sidste der er lige her. Sådan. Så har du egentlig faktisk en rulle, der er klar. Men vi skal lige sætte det her tag på, eller label, som vi gerne vil have, man sætter på. Så vi tager det gamle af. Så vi kan få min negl ind under en gang her. Yes, det kan jeg. Putter det her i kassen. Så har vi labelet her. Og får det ud en gang. Vi ser hvordan det er i her. Så har vi denne her. Og den liner man simpelthen bare op med den her groove, der er hernede. Og sætter på. Så jeg kan gøre det her nogenlunde pænt. Og upsi. Så er der noget plastik, og det er klar til at blive sat i printeren, og det går ikke op. Og sådan assembler du simpelthen sådan en rulle her.